eller hjem. Bare ligge og dase. Familieferie. Skulle man gå op i baren og få noget at drikke? Nej, jeg bliver liggende her. Okay, afsted. Hov, hvor er børnene? Nå, de hygger sig nok et eller andet sted. Se Far til Fire i solen nu til sommer. Nej. Det var god. Og få det igen.